faktisk rundt i Fredericia. Ja, som hvis man kan se her har vi det vi skal gøre er at finde nogle mænd. Ja. Nej, nej. Jo. Jeg tror vi kan finde nogle mænd dernede, Rod. Ja. Først kigger man til højre. Kigger man til venstre. Og højre. Ja. Skal du have en pølse, Rod? Nej. Jo. Ja. Hvad er det? Jeg skal bare ned stærkt. Så stopper jeg der. Ja, okay. Jamen, hvad går det ud på? Vi bor på Fredericia Teater. Ja. Nå, okay. Ja. Vi har et postkort. Kører vi. Vi står her ved Axel Torv og skal til at kigge på mænd i leder hos ham. Oh, ja. Det er mig, han kigger på. Ja, ja. Vil du bare dig selv lige? Aha. Der er større patter end dig. Må jeg mærke. Tror du det her? What? Kom ind. Nu skal der drikkes, Rob. Hvad vil du kysse? Jeg kan ikke se den. Så vil du kysse mig. Det her skal I ikke se. Ej, nej, der er sgu så mange mund. Jeg kan godt tage to. Hvor mange kan du tage, Rod? Jeg tror, vi skal til poppen. Ja. Der er alt for mange kvinder her. Margarita. Tøsedrink. Sig det igen! Tøsedrink! Jeg ved det! Hva? Tror du, han er en stor dealer? Musi! Ellers er det jo lige meget med smilet, ikke? Der er jo røget smuk, Musi. Ja. Hva? Den flot fyr, du er sammen med, ikke? Hold da med jer. Hvad? Rod, hvorfor laver man en statue af det dårligste del af manden? Der mangler jo den bedste del. Hvad for en del? Pikken. Alle ødelægger festen. Derop, der er plads. Derop. Jeg, Rod, kunne godt tænke sig at komme på væggen. Nej, den er sød. Hvorfor ser jeg bare så glad ud? Hvad er det for noget, Ludvig? Ej, hvor er det godt. Det lugter af pølser. Nå, det bliver flot. Det bliver flot.